Velkommen til den her vlog. Vi skal ud til 8 Pool, var det ikke det? 8 Pool, jo. 8 Pool nu. Vi er lige ankommet til parkeringspladsen. Yep. Hvor langt? Så har vi 2 timers vandring, var det det? Ja, cirka i terræn. Det bliver rigtig flot. Det bliver flot. Det er en rigtig lang gåtur.
kom vi frem til 8 Pool. Vi tænker lige at tage spabad først. Jeg tror bare ikke, det er opvarmet desværre. Hvem hopper i? Okay. Er I klar? Fucking kold nu. Ja, det gør jeg. Fucking jo. Så kører vi rundt 2. Fedt syver. Så din tur, mand. Hovedspring. Skal jeg give dig skal jeg lige give dig en hjælpende hånd med at komme ned i? Jeg går lige herover. Jeg kan bare godt hoppe i have der. Okay, det lyder koldt. Jeg prøver at se, at der sidder bare 4 champs. Skal vi lige tage dem ud? Nej, hvor ikke. Der sidder bare 4 champs derinde på slik. Ja, kom da dernede, hvor jeg skal til at sidde. Jamen, så skulle du bare have hoppet i, jo. Lige så stille. Eller hopper du direkte i 8 Pool? Det er faktisk okay, det der. Ja. Det mest nøje, det er, hvad der er dernede. Ja, det er også lidt der dernede, så. Bare hoppe i, mand. Skal vi alle sammen lige ud og sidde i den? Jeg troede, der var meget dybere. Nå, kommer du i, Malte? Jeg er næsten nødt til det. Det er fucking rart. Jeg tror ikke der. Man skal lige passe lidt på. Det er altså optagelse, når vi sidder nede i den alle sammen. Ja, det mangler en person nu. Han går i nu. Hvorhen? Hvad er det der? Det er en fisk. Hvad med det fisk? Skal vi så alle sammen ned i, eller hopper vi i 8 Poolen og ligger? Der har vi ikke kun. Jo. Er det ikke bare nede i det dybe her? To the fish! Fuck, den er dyb. Den er fucking dyb. Nej, det kan jeg ikke. Og det er fucking koldt. Kom så, kom nu i. Hej hej. Kom så! Man kan ikke se bunden her. Nej. Kan du strække benene helt? Ja, ja. Altså det er med til børnepulsen over, tror jeg. Kom nu i. Du skal bare ligge og flyde som en fucking boy. Også dig, Anton. Læg den her. Kan du? Ja. Den er lidt koldere, den her. Kom så. Vi mangler kun dig, Malte. Nej, jeg gider ikke. Jo. Vi mangler kun dig. Skulle vi ikke have en video, hvor vi alle sammen var i samtidig? Jo, kom så. Skal du i, Malte? Så Kom så, Marker. jeg er nødt til det så. Ja, du er. Okay. Der er jeg ikke. Kom så. Ja. Det er godt.
Sådan. Du kan tænde videoen. Så alle sammen lige, mand. Boys! Vi ved, når der er været som. Ja, 3, 2, 1. Ej, det er faktisk ret, det er okay, når du har været nede lidt. Ja, det er fint. Fuck. Det var... Musa, kom op. Musa. Så jeg er først i, sidst op. Ja. Shit. Det er ikke lige der, hvor man skal blive fanget, mand. Lidt små, drengene, i forhold til udsigten. Hvad laver du? Jeg kan ikke se det. Hop! Parkour! Ja, jeg ved ikke. Vi har prøvet at finde det, hvor man kunne dykke under, men det har vi ikke lige kunne finde her, så jeg ved ikke, om vi snart begynder at gå tilbage. Peace. Ja, så har vi været ved Ekkoen derovre. Nu er vi så på vej tilbage op til bilen. Og så skal vi nok ud og se et vandfald, var det. Ja. Nu står de andre og venter på mig. Kondien, den er ikke lige med mig lige nu. See you.